Jo, alle sammen, der har hun her, og i dag så vil jeg gerne hurtigt sige, at ind på humblebundle.com, der er der kommet en ny humblebundle, plus at Storm, den er også kommer på tilbud, og Dust Annihilation Tale, den koster kun 20 kroner lige nu, eller 3,75 dollars, og det er ekstremt billigt. Jeg synes, I burde købe den, hvis I kan lide en hang and slash spil, som har en god historie også. Så, en anden ting jeg tænkte på, det var, at hvis nu, at vi tænker på, er der nogle spil, vi kan spille her i ferien eller et eller andet, så vil jeg anbefale, at I tjekker det free bundle ud. I kan prøve at google det. Der er der nogle gratis, der er gratis indie spil, som jeg synes, I burde tjekke ud, som er gratis at downloade, som jeg, ja, hvorfor ikke gøre det, altså, I mindst, der er ikke nogen penge med det. Så, der kommer lige to links ned i beskrivelsen, og jeg regner selv med at købe Skullgirls, fordi den koster 40 kroner nu, eller 7,49 dollars, og det er ekstremt billigt, og det er meget billigere end dem, som kommer i Steam Winter Sale, så det regner jeg i hvert fald helt klart med, at det bliver, fordi at det koster i euro, og det er altid dyrere i forhold til dollars i hvert fald. Så det var i hvert fald det, hurtigt jeg vil sige, og ja, jeg håber, I kunne lide den her video. Vi ses det næste gang. Peace!